venner, vi fejrer dagen for starten af byggeri af byen Tallinn for den anden gang. Første gang vi fejrede denne dag var for et år siden. Året 1219 anses for at være begyndelsen på den historiske periode i Estland. Den 15. juni fandt et stort slag sted i udkanten af Lindanis. Præcis hvor vi står nu. Kongen af Danmark, Valdemar den anden, vinder, vandt med støtte fra de tyske rykkere fra Vestfalen og Nordtyskland kampen med esterne lokale holdt. Under slaget viste Gerhard, som der gennes fra se og krønike selv fik tegn i flag, der stod ned fra himlen og hver i England. Det hvide kors på det røde baggrund bryder vores første våbenskjold og er også nu Danmarks statsflag og de aktive staters ældste flag. Moderne statens ældste flag. Efter at have erobret det område, hvor det gamle bosættelse lå, gik Valdemar den anden i gang med at bygge byen. Skibene, der vendte tilbage fra Danmark, leverede arbejdskraft til vores kyster. Bymestre, murer, dømler, ingeniører fra Danmark. En måned efter slaget, nemlig i juli, begyndte de at bygge en by og asfaltere gaderne. Vi fejrer denne begivenhed i dag. Længe liv mine om byens byherre og kong Valdemar den anden. Vivat! Vivat!
Træk